Hej. Hej, vi er med at tage deres bil. Hvorfor er det, vi skal det? Altså, der er to gode grunde. Altså, nummer et, den er fucking beskidt. Og nummer to. Vi skal ud og aflevere giveaway til Philip, som i går vandt musemotte og headset. Så ham kører vi hjem til her, når vi er lige på vasket bilen. Og så sover det ved, hvis vi ser ham. Og så det kan vi prøve at kigge opad, og så åbne begge øjne. Ja. Ej, det er okay, bare kigge ned. Jeg har den her, så ser du. Se, jeg kan godt. Og så sæbe, hvor meget skal I? Det ved jeg ikke. Du skal da læse på den først, mand. Det er ikke bare stå vest. Okay, så. Ikke sådan en sildre. Det ved jeg da ikke. Ikke sildre. Jeg har ikke læst på den. Den læser vi bagefter. Der skal cirka det, jeg puttede i. Spul eller skyld bilen. Brug 3-5 kapsler bilshampoo til 10 liter. Her er der cirka hvad? 10 liter. Så jeg... Er det ikke en 5 liter? Nej, Kasper, stop. Sådan noget der. Putt så meget i. Jamen, det er cirka omkring. Han puttede ekstra i. Ja. Og jeg bliver pisse våd af det her, fordi den bare utøjet til min helvede. Som man jo siger. Og det er svært med ærgerligt, at vi kun har en børst til at vaske bilen med. Øv, øv. Cousin couple! Ja, nej, du giver mig fire. Hvad du skal starte op fra, så skal du vaske noget af. Det er også derfor, der er hele vejen hen, jo. Du har ikke startet toppen af, der er en bil der. Du har ikke taget taget af bilen endnu. Nej. Selvfølgelig ikke taget taget af bilen. Nej, okay. Der er ikke noget så. Det er selvfølgelig endnu. Er det så en konkurrence om, hvilken side der bliver mest ren? Det kan vi godt gøre. Så tager du den anden side, ja. Så er det den anden side. Ja. Så kan vi se, at jeg vinder allerede. Det er jo mesterspørg. Hvad skal jeg? Jeg kan også skulle tage lidt over, fordi du er altså højere end mig. Det her har et skaft på, du kan sagtens nå. Ellers så kan du bare ikke få gjort ren derinde, og så taber du kampen. Nej, ikke længere. Jeg føler, du diskriminerer min højde. Jeg vasker dertil. Resten på din side. Du diskriminerer min højde. Diskriminerer. Jeg skulle ja, ja. Kun, jeg sagde et halvt ord der. Jeg diskriminerer det højde. Lidt på måde her. Kun dertil. Så er det der. Okay, det er helt godt, der kan ikke komme. Der skal vi vende spil op. Okay. Det er der, hvor du har en svamp, skat. Nej, det må du vinde på, så. Så skulle da tage svampen, så gør den ordentligt ren. Ja, det må du vinde på. Så du giver mig sejren allerede nu? Nej, jeg giver dig ikke sejren, fordi at... Hvordan vil du så ellers tage det? Jeg ved, at resten af bilen bliver så dårlig vasket på din side af, så det bliver mig, at jeg lige slækker nogle steder. Wow. Det får vi sgu ikke tage det rent hernede. Det kan jeg godt skrive det sammen. Ej, du skal ikke... Kasper, du skal ikke vaske hjulene nu, når der ikke er... Hvad? Hvad nu? Hvad nu, det gør man til aller sidst, så det kan vi lige sige. Jeg er jo ved det sidste. Men nu kan jeg jo ikke bruge vandet. Så skal vi til at lave en helt ny. Nej, jeg rører ikke mere. Ja, nej, nu har du ødelagt det. Jeg er næsten ikke rørt dig noget. Hvad laver du? Du skal da have vand. Hvad laver du? Hvorfor? Fordi du ødelagde det hele. Men du kan sgu da ikke. Jamen, jeg kan ødelagde det ikke. Så kan jeg se, hvad hun laver. Jeg forstår ingenting. Hvorfor gør du det? Hvorfor bruger du ikke bare mit vand? Det var lige vasket to gange. En halvdel. Jeg har jo vasket hele bilen to gange med det samme vand, det skal være. Hvorfor tager du så ikke samme vand? Hele bilen i det samme vand? Ja. Du ønsker ikke at få en ren bil her? Jo, det vil jeg sgu da gerne. Nå, jeg forstår hende ikke. Hun skulle bare vaske den. Vi vil jo gerne have, at hun taber. Ej, prøv lige at se der. Prøv lige at se der. Der skal måles af. Og så skyller vi lige. Ej, hold nu kæft. Jeg har bare det handicap med min hånd, den er fucking kold nu, så jeg kan godt fast i noget. Ah, easy. Min hånd er også kold. Prøv mig. Kom med din kolde hånd. Ej, kom med din kolde hånd. Den er også kold. Jamen, kom med din kolde hånd, så kan vi mærke, om den er kold. Altså, du føles kold, så du har du en virkelig... Du føles varm. Nej, jeg tænker at sige, du har en virkelig kold hånd. Ja, det er fucking kold. Så er der spørgsmål, om hun kan finde ud af det. Prøv at se, du mangler en plet. What the fuck? Jeg er ikke engang kommet derhen endnu. Hun mangler en plet. Jeg synes, du er langsomt til at være spil. Jeg er bange for, at du sprøjter vand på mig. Jeg synes ikke, jeg kører om den er ren. Jeg er kommet der til endnu, mand. Undskyld. Og ja. Hva? Vi slår af. Screw you. Ja, screw you. Så sprøjter hun vand på mig. Det var så bevidst det der. Ej, ups. Okay, skal jeg vaske det sidste? Nej, jeg kunne vaske det totalt.
Ja, vi skal ikke. Du fryser sindssygt meget. Vi skal også være færdige, så vi kommer videre. Min hånd. Skal jeg ikke være til sidste? Nej. Men jeg kan godt gøre det. Kun lidt som is. Skal... Det er dig, der har valgt, at det skulle være koldt vand, så nu hedder jeg også det. Skal jeg være til sidste? Skal jeg ikke gøre det? Jeg kan godt være til sidste. Min plan det er bare at sige, så er vi færdige nu, og så vandt jeg. Woo! Hvor kæft, du er dårlig til at spille, mand. Den ene side ikke engang ræs. Ah! Jeg håber, hun stadig kan lide mig. Okay, nu skal jeg se det her. Det er grundigt. Fryser du hånden? Ja. Ej, hvad skal jeg gøre for dig? Gør noget. Du skulle have brugt varmt vand. Eller? Jamen, vi kan godt nå at skifte. Du har allerede skiftet vand en gang. Vi kan godt bare gøre det igen, jo. Det er sådan noget, man bare gør, åbenbart. Yes. Jamen, man kunne jo gå på opdagelse imens. Så lad os prøve at se, hvad der findes spændende ting her rundt om. Nu kommer I med på tur. Så kommer vi tilbage lige om lidt, og så kan vi prøve at se, hvornår hun er færdig. Jamen, lad os prøve at gå lidt herud af. Vi bor jo faktisk lidt noget lignende en byggeplads lige for tiden, sådan bogstaveligt talt. Så vi nok kan se lige her. Byggeplads. Ja. Yeah. Det er sgu flot, hva'? Så det er sådan der, hvor vi bor. De næste 2 år, så skal de bygge her stadigvæk, så det kommer til at larme som ind i helvede. Det er lavet 3 højhuse lige her ved siden af. Altså, det kan jo slet ikke måle sig med den anden side, men det ser okay ud. Hold da kæft, mand. For at være helt ærlig, jeg tror ikke, man kan vurdere, hvem der vinder det her. Prøv lige at se her. Nå, jamen, første bil er snart ved at være vasket ren. Så, som du selv siger, så har vi også bare lige... Ta-ta! Endnu en bil, vi skal have vasket. Så... Hæ? Det vil jeg sgu ikke lige i dag. Så vi er afsted! På tur ud til Philip. Skal nogle giveaways. I stedet for sådan med posten. Det er hyggeligt at møde op selv. Så Philip, glæder dig. Vi er snart fremme. Så er vi her. Et eller andet sted her. Jeg ved sgu ikke helt, hvor det hen er. Vi finder det. Hvor finder det rigtige nummer? Jeg har fundet det. Har du fundet det? Den vej. Okay, vi gør den vej. Så prøver vi at tjekke her. Hvordan gennemskuer man det her? Jeg ved det ikke. Der er ikke noget her på, jo. Må vi lige spørge? Ja. Den her. Ja. Anden til venstre. Det her er første sal. No. Dem her nede, det er stuen, og dem deroppe, det er anden sal. Okay, det er bare fantastisk. Tak for. Vil du ikke prøve den der lyskontakt? Jeg vil ikke tænde på lyset herinde. Der var et eller andet lyd, der sagde noget. Not happy. Han sagde, at han var hjemme. Philip, for fanden. Philip, nu kommer man frem, og så er du ikke engang, som du lover det. Ah! Okay, den er tæt på en, der. Ja, den er. Hej! Usexet. Det er du med den der på. Men nu er du sexy. Så aftensmad, hvad skal vi have? Nachos. Vi laver nachos! Jeg elsker nachos. Når vi nu ikke kunne få lov til at aflevere noget til Philip. Så må han bare ikke få det. Nej, måske ikke helt før. Da vi er sulten, så bliver jeg hangry. Grab a Snickers. Nej, grab a Tidal. Har vi det? Okay. Ja. Then I grab nachos. Vi er klar. Mad. Jeg vil gerne spise det nu. Det kan du ikke lige smelte først. Ja. Prøv nu lige at se. Det her, det er så døren. Skal vi se, hvad han hjælper?
Er det Philip? Hej Philip. Sådan. Hej. Hej med dig. Tillykke med det. Jo tak. Tusind tak. Det er taget væk. Jeg var med til dig. Det er jeg glad for. Ja, det blev det. Du vandt jo aldrig allerede. Spændt nyt. Var det danser, hørte du ikke? Ja, det var. Så lige sagde, hey, kom ind og kig, der er fremme herinde. Ja, det var det så også. Du var det, der lukkede sig, ikke? Ja. Nu kigger du ind næste gang, der skal du ikke det. Ja, selvfølgelig gør det. Det er fucking hyggeligt. Så var vi hurtigt brugt. Jeg ved ikke, om du sidder mange og sådan noget, men det gjorde jeg. Det gjorde du faktisk. Jamen, vi vil smule igen, så. Tusind tak. Rigtig god påske til dig, Philip. I lige måde. Det gør vi i hvert fald. Ja, ses online. Det gør vi i hvert fald. Hej. Mm. Så er vi hjemme igen. Philip, han blev så glad, tror jeg. Ja, det var også dejligt. Ja, han har brug for et led til, så jeg har vist også et headset. Hvis I kunne lide det, I ser, så like og subscribe og smid en comment. Så vi kan høre lidt omkring, hvad I har lyst til at se mere om og sådan. Ellers så deler vi bare vores nære dag. Ja, lige præcis. Så tak fordi I kiggede med. Vi ses.